Hej, Sune Rose Wagner her, sidder og laver TonePrints i Los Angeles sammen med TC Electronic. Og her har vi en lyd, som i virkeligheden er meget min egen, fordi det er en lyd, som jeg har brugt på forskellige af vores egne numre i The Raveonettes. Og blandt andet et nummer, som hedder She Owns the Streets. Og så et nummer, som det her specifikke TonePrint er opkaldt efter, som hedder Apparitions. Så jeg kan lige prøve at spille lidt af begge sange, så man lige kan få en idé om, hvordan den her den så lyder.